så får man lyst til at skrive om det. Hvad? Og så er mennesker, ja, hører det, og synes, det er dejligt, og bliver rørt, og selv kan genkende noget i det, man selv har følt. Og den ting er fuldstændig sindssygt. Det kan I godt forestille jer. Det er fuldstændig vanvittigt. Jeg var med i Tom & Tom her i år. Og der skete noget der, fordi det var sindssygt sjovt at være med. Man vidste, man græd hver eneste dag, og det er jo fedt. Han har sagt, at græde. Men det er i hvert fald fedt at blive rørt. Og det gjorde man hver eneste dag. Og derudover så skulle jeg skrive en dansk tekst, besluttede mig for, til min sindssygt syge mor. Og så byttede jeg et par ord ud, og så passede med med ham, jeg skulle søge den for, Troels. Sindssygt søde Troels fra Norge, bandet Norge. Men den, jeg gerne vil spille for jer nu, det er den original, som sangen egentlig har skrevet. Det øjeblik i køkkenet i vores studie, hvor jeg for 10 minutter skrev en tekst på dansk, som jeg aldrig har fået før. Den vil jeg spille for jer nu. Nu ser vi, at kommer igennem. Det var sgu lidt svært i år, vil jeg sige. Mor vågner, bevæger dine lyse arme. Kom, løft mig op, efterlad mig her.
til jer. Tusind tak, fordi I gider det.